går skide godt. Så derfor går vi hurtigt videre til næste spørgsmål, som vi hurtigt kan nå. Fordi vi vil rigtig gerne nå til sådan en lille summerrunde bagefter, hvor at politikerne kan få lov til at stå ude på bordene herude og besvare spørgsmål lidt mere intimt, som man siger. Ja. Så det vil jeg gerne nå også med jer selvfølgelig, så det er vigtigt, at I holder jer kort snor. Det er ikke i dag. Så ja, vi går videre til det sidste. Men jeg synes faktisk godt, vi kan tage fat i det spørgsmål, som du havde. Altså, hvad gør man lige med unge, der ikke kommer fra Jammerbugt, som kommer hertil, og gerne vil have noget ungdomsliv, eller møde nogle nye? Ja, så måske også ordentligt, som jeg hører dig sige, at jeg føler sig en lille smule udenfor, eller man kan sige, ikke? Altså. Ja, jeg føler sig nok lidt udenfor, når man ja. Kender nogen. Prøv at sige igen, højere. Man føler sig nok lidt udenfor, når man ikke kender nogen. Ja, man føler sig nok lidt udenfor, ja, når man ikke kender nogen. Ja. På vej herhen, der snakkede vi om et studiemiljø. En form for en café, det kunne eventuelt være den, der bliver til comedy til aften eller noget i den dur. Men i stedet, hvor man går hen og have et roligt miljø, hvor man kan lave sin lektier, eller man kan drikke en kop ja, kaffe, jeg ved ikke, om man er kommet dertil. Men et sted, hvor man kunne samles, hvor man kunne gå hen og så møde nogen. Men det kommer også selvfølgelig an på, om man, hvordan man er flyttet herhen til, altså hvad det er, man er kommet. Altså fritidsinteresser, det er jo bare altid mange gange det, der sætter, eller altid mange gange. Det er ofte det, der gør, at man får en omgangskreds. Så det er nok også vigtigt at sætte lidt på det. Ulla, du vil lige give den svælstrøm. Jamen, jeg er jo sådan set rigtig meget enig med dig, fordi det handler meget om at komme ind og være en del af foreningslivet. Og der må man sige, der har vi jo i Jammerbugt Kommune, vi har jo faktisk et rigtig godt og stærkt foreningsliv. Så det kan i hvert fald være min opfordring til dig, ikke også, at sørge for at komme ud og blive en del af foreningslivet. Selvom det kan være svært, det ved jeg godt. Men i og med, at vi jo ikke har noget samlingssted endnu, men så kan det i hvert fald være den bedste mulighed. Men jeg synes jo, det du lige melder ind der med maskinhallen, der har jeg også gået og haft nogle tanker i hovedet, siden vi jo har arbejdet med det der projekt med et ungehus sidst, og det var vel for et par år siden, det var oppe, hvor der var lavet nogle brugerundersøgelser og noget lignende. Vi er jo faktisk i gang med en større separat kloakeringsproces her i Fjerritslev, der kommer til at betyde, at den maskinhal, vi faktisk har, som ligger hernede ved siden af hallen, at den bliver ledig, kan man sige, fordi at næste år så graver de op omkring og kobler sløjfen af der. Og derfor vil det måske kunne blive et fantastisk sted, som man kunne få mulighed for at lave noget i. Så det synes jeg i hvert fald, man måske kunne undersøge lidt nærmere på. Og så har vi også et projekt i gang i Åbybro, et ret stort projekt, hvor vi søger AP Møller om at kunne bygge nogle nye mursten dernede, som også skal rumme et socialt klubtilbud. Så der er mange, rigtig mange gode ting i gang. Yes. Må jeg få mikrofonen? Tak. Det er bare godt nok Mads, der lige var hurtig der efter Lisbette. Og nå. Så et spørgsmål herfra. Ja, ja, for borgerne er ikke vigtige jo i den her debat her. det er faktisk til hende, fordi at personligt så har jeg ikke noget problem med, at når jeg er et nyt sted, og så snakke med nogen. Men at jeg kan helt godt forstå, at det er svært for nogen. Men hvad er det du selv, altså hvor er problemet, altså hvor bliver det en blindgyde for dig i forhold til at snakke med mennesker her et sted? Altså selvfølgelig alt det fremmede, og det er måske det skræmmende, men hvorhen er du specifikt oplever problemet med at snakke med folk og lære nye folk at kende her? Jamen du svarer på det så. Jeg synes bare, det er svært, fordi der er ikke nogen steder, du kan finde, hvor I samles, hvor de unge mennesker samles her. Jo, jeg er på gymnasiet, men jeg arbejdede som kok. Jeg har ikke fri, når I andre havde fri. Jeg havde fri, når I gik i skole. Jeg havde fri nogle enkelte weekender, men jeg var da ikke bange for at tage ud. Jeg tog da også ned i byen, men stod nede på, hvor de holdt, nej, på Crazy Daisy, som det hedder hernede. Stod mutters alene, det er sgu ikke lige det sjoveste. Så var det lidt svært at sådan komme i kontakt med andre, fordi man kunne ikke finde jer. Jo, man kan gå ind på Facebook, man kan. Ja, hvis vi lavede en gruppe inde på Facebook, unge her i, for eksempel, eller noget af den stil, så ville det måske være lidt nemmere at finde andre, der havde de samme interesser, eller et eller andet. Tusind tak. Vi havde lige et til spørgsmål. Ja. Jamen, jeg vil bare lige, jeg er også tilflytter, og jeg vil egentlig også godt bakke dig op, fordi det er måske ikke verdens nemmeste kommune at komme til, som når man kommer fra Djævleøen for eksempel,
Og der tænker måske også, der er sådan en lille smule holdningsbearbejdning i også at tage imod en masse nye tilflyttere. Hvad enten hvad hudfarve de har, eller hvad baggrund de har, eller et eller andet. Der er sådan nogle ting, man også sådan skal have med i mente, når man måske ikke lige er syvende generation fra Jammerbugt Kommune. Yes, Susanne? Det var ikke mig for at slippe, hva'? jeg fik jo ikke lov til at tale fjerde sidste gang, så jeg vil bare lige sige, at den der voksne ungeråd, de har, der er Birgitte. Nå, til det her, så er jeg nødt til at sige, det er rigtigt. Hverken borgerne i Jammerbugt eller kommunen for den sags skyld kommer ind i dit hjem og forstyrrer dig foran fjernsyn og siger, her er vi. Den der Facebook-gruppe, det var en fantastisk idé, sådan en bor vi her i alle byer. Men igen, det er jo ikke en, jeg skal oprette som kommunalbestyrelsesmedlem. Det er en, I lige så de første frø til, og så bider det som ringer i vandet. Det ved vi, sådan er det jo. Ellers så er jeg nødt til at sige også med hensyn til ungdomsboliger. Vi har dem andre steder end i Åbybro og Fjerritslev. De er også i Nørhallene, og de skal også nok komme frem andre steder også en dag. Også i Arnsminde, hvem ved. Jeg er nødt til at sige, at I siger et par stykker der, at det er måske svært at komme fra Djævløen af herovre. Det ved jeg ikke, så jeg er jo nok jyde, men ikke fra Jammerbugten. Men det er nu også lige mig, nu bor jeg her. Jeg er nødt til at sige, at det er os alle sammens ansvar om, hvordan vi tager imod nye, uanset om det er hårfarve eller hvilken sko, man har på. Jeg flyttede for 25 år siden snart til Nørhallene, og jeg blev hurtigt fundet ud af, hvem det var i byen og sådan ting, fordi vi fik et lille barn, og så var det mig, der var ligesom at kontakte med alle de ting. Det er et skidegod måde at komme ind på, men vi behøver ikke have så mange børn alle sammen, så det duer jo heller ikke. Så er jeg nødt til at sige, at min mand har ikke nem at skubbe ud hjemmefra, fordi han havde det så godt med de der traktorer ude i marken og alt muligt andet. Men gudskelov, så kom der en nabo og sagde, du skal da med til fodbold. Det var godt nok mange år siden, han spillede fodbold, og han kunne jo ikke have sådan nogle ting. Ved du hvad, der er plads til alle. Og dengang han kom hjem efter hans første fodboldkamp, så var han helt høj. Ved du hvad, der var andre end mig, der ikke kunne spille, og der var spilletid til alle. Så det handler om, at vi alle sammen har et ansvar for at få alle med, også i Jammerbugt Kommune. Sådan. Nu er det Inger, der har ordet. Ja. Jeg vil sige, der er 2 minutter tilbage, og vi kan lige huske på tiden, fordi vi skal nå summemødet til sidst. Så ja. Så tror jeg, at jeg gør det meget kort. Jeg kommer fra en af de små byer, som har haft den største vækst, faktisk her i Jammerbugt Kommune. Og jeg tror, det er fordi den lille by kan noget på det sociale plan. Vi har de sidste 3 år arbejdet med noget, der hedder Bogbrusen. Det er et ildsjæleprojekt, og det kan jeg godt fortælle jer, det er bare op ad bakken, og man skal ville gå op ad bakken i modvind. Men det lykkes. Det lille sted, Bogbrusen, er for alle, og man kan gå ind og ud, man kan lave strikkeklub, spilleklub, man kan gå derned og få hjælp til at stave og skrive, og man kan snakke med dem, der går og ordner bøger. Det er blevet sådan et socialt fællesskab. Og vi har jo i mange år haft sådan en Facebook-side med info om den her lille by. Det er effektivt. Her mødes vi. Vi mødes i Bogbrusen. Ikke ned i brusen, fordi den er gået nedenom og hjem. Men vi mødes i Bogbrusen. Og det der kan et lille sted, men det er altså ildsjæle, der går i gang, når vi snakker de små steder. Vi har ikke AP Møller og andet i ryggen. Vi har os selv, vores egen vilje, og vores ønsker om, at det her skal lykkes. Og alle er velkomne. Vi har mange fremmede. Vi har også en masse sjællændere, der bor i Ingstrup. Tusind tak. Jeg kan godt lige sige... tak. Ja, selvfølgelig kan du have en hånd, det er fint. Jeg kan godt sige, Sofia og Lone og alle andre, I får ikke lov til at sige mere nu her. Derimod har I mulighed for at sige alt det, I har lyst til på sovemøderne lige om lidt. Men allerførst, så synes jeg faktisk lige, at vi skal se området her. Fordi det er dem, der har gjort, at vi er her i dag. Ja. Alle medlemmer på området. Vi skal bare nyde det i hvert fald. Ja. Det er et godt arbejde, I lavede. Det er det altså. Det er et godt arbejde. Ja. Skide godt. Yes, og så vil jeg godt lige, nu har jeg været skarpt på tid i dag, kl. 21, der cutter vi alt. Men vi slutter kl. 21 i hvert fald med sommermøderen. Nu har I mulighed for at gå ud og placere ved bordene, der er også plads til de her borde her, og der er 2 opsatte borde deroppe. Og tusind tak, fordi I gad at komme.
Ja. Og føler jeg endelig fri til at tage noget kaffe og nogle sodavand? Yes. Ja. Ja. Jamen, vi har lige så lige overstået paneldebat her på Fjerdslev Gymnasium, hvor vi har haft en masse politikere til at være. Både kommunalpolitikere, men også ungdomspolitikere. Og jeg står her med to af de garvede fra kommunalbestyrelsen, nemlig Ulla Flintholm og Susanne Møller Jensen. Hvad har I fået ud af aftenens unge debat? Jamen, jeg synes, at vi har i hvert fald fået det ud af det, at vi har set, at vi har et utroligt fantastisk ungeråd, og vi har nogle dygtige unge mennesker, der har lyst til at lave sådan en aften for os, og det synes jeg jo, at jeg er utrolig stolt over, at de har kunne køre sådan en aften igennem, og så synes jeg, at det var en flot debat, og vi har været rigtig mange repræsenteret, så jeg synes, at det var virkelig, virkelig en god oplevelse, og dem vil vi gerne have nogle flere af. Hvad siger du, Susanne? Jamen, det er jeg enig med Ulla i, men ikke kun ungerådet. I det hele taget har der været mange unge her i aften, som også har spillet ind med spørgsmål til panelet, og det synes jeg er dejligt, at der er så mange aktive unge mennesker i Jammerborg Kommune, som også har en holdning til det, der sker, og det, de gerne vil have, der skal ske i fremtiden. Ja, fordi der kom jo rigtig mange fine bud frem, og jeg er selvfølgelig meget optaget af at høre, hvad er der noget specifikt, I tænker? Det her, det tager jeg med. Start med dig, Susanne. Et eller andet sted vil jeg sige både ja og nej. Altså, jeg har ikke sådan, jeg kan sige, pille en eller to ting ud. Jeg synes faktisk, kom med flere guldkorn, altså med hensyn og så synes, til, hvad de gerne vil, men de spørger så også, hvad vi gerne vil. Og vi vil rigtig mange ting, men vi skal også lige finde pengene til det. Så jeg håber, vi kan få det hele til at gå op i en højere enhed. Og Ulla? Jamen, jeg synes, jeg vil tage det med mig hjem, at vi nok skal være lidt bedre til at samle op. Når de unge mennesker, de melder noget ud, skal vi være bedre til at lytte, og vi skal også huske på det, de har sagt til os, og huske at bringe det de steder hen, hvor det nu skal bringes hen. Og så synes jeg jo egentlig, jeg vil rigtig gerne arbejde for, at vi måske får udvidet ungerådet på en måde, om det så skal være med en unge kommunal bestyrelse. Det ved jeg ikke, men jeg synes i hvert fald, der ligger noget i det, som viser, at der virkelig er noget at arbejde videre med, ikke også hvor vi kan få de unge til at komme i tættere dialog med os politikere. Tusind tak.